Velkommen til Sanneville Family, Sannes hyggehjørne. Vi sidder hernede på havnen denne her søndag aften. Og det er godt. Det ligner jordbær. Det kan godt, det koster. Det koster 18 kroner. Ja, men de smager altså også bare. Ja, de der romkugler. Ja. Sidste gang vi var hernede, så købte mor os to til at sætte sammen. Ja. Der var 8 i. Ja. Ej, hvor dejligt. Jeg var den der, der lignede som peanuts. Butter rundt om. Der var karamellen i. Vi blandede med forskellige farver. Der var 4 for 60. Ja. Så vi købte 8 for 120. Hold da kæft, skulle jeg have lidt det? Hold lige, hvis du tørste. Ej, jeg vil sige, at jeg tror, du må ikke prøve, at de får snakket med andre. Normalt tror jeg, at det er med flødeskum, de laver kakao. Men nu håber jeg, at de kan lide det. Ja, bare prøv, de har lavet softice i kakao. Jeg sagde, at jeg skulle prøve at spørge, om de kunne få softice. Og den holder også bare. Det smager altså virkelig, virkelig godt. Jeg er helt vildt. Jeg fik det på McDonald's for et par år siden. Og der er det jo nok også noget maskinkakao. Det bruger på McDonald's. Selle, hvis Mason er tørstig, så må han godt tage min drikke der. Åh, du er det. Prøv at se vejret. Ej, nu klatter jeg. Der er lidt mørke skyer der, men så... Ja, hun kommer over med tre kakaomustaf, der er sig. Wow. Nu er jeg klager. Hvorfor? På grund af, det er alt for koldt. Ja, men vejret, det kan man ikke klage over. Det må man bare acceptere, som det er. Ja, det kan man altså ikke klage over. Det er ikke om for det. Er det hans er han helt vild med de romkugler, Michelle, derovre? Ja, det er det er anden gang. Mason, må mormor se de romkugle? Mor, jeg fryser. Malle, du har lige bestilt varm kakao med... Jeg har en kakao med soft ice, så lover jeg dig, så får du det bedre. Ja, ikke? Nu hygger vi lige med det, og så skal vi nok til hjem bagefter. I think it's cool too, honey. Og I skal nyde. Det er derfor, vi tager hjem til jer bagefter. Nej, vi tager hjem til os selv, ikke også? For vi er ved at melde døre, så vi kan ikke lide gæster her til aften. Men det var godt for pigerne lige at komme lidt. Så er du i meldedøren. Og de er faktisk gode. Far maler døre, ikke? Nej, jeg tror, jeg tager melde. Du kan gå og lege med pigerne. Ej, prøv at se, de driller Mason, kan jeg se. Han skal fange dem. Bare ikke løbe ud mod bilerne. De Mason, han løber efter. Du er en farvemaler fra dørene. Far maler dem hvide, fordi de er jo pink, og jeg kan altså ikke så godt de pink døre. Jeg synes, det er en lidt afskyelig farve til i hvert fald vores døre. Det er bare min smag. Så de skal helst være hvide, fordi jeg synes jo, lyser ens hjem er desto bedre. Ej? Så jeg er virkelig glad for, at du gik i gang, Thomas, med dørene. Meget taknemmelig. Det er godt. Du kan få den her i grøn, hvis du godt kan lide grøn. Det er nøglerring. Oh, så sig tak, Malle. Malle, nu handler det ikke lige om dig. Hallo. Malle, stop. Nu kommer jeg skal kæve med flødeskum. Nej, soft ice. Kommer en mand nu med soft ice'en og kakaoen? Nå, er der flere, der har bestilt det samme? Ej, det var da lidt pudsigt, at der var nogen, der har bestilt fuldstændig det samme som os mand. De har nok hørt, at I har bestilt det, fordi det er ikke alle, der lige tænker på kakao og soft ice. Mange bare på grund af, at vi har bestilt det, betyder ikke, at de har fået det. Det er det på grund af, at de har fået det. Det kan også være, at de selv har fundet på ideen. Tak. Ja, tak. Så tag den, Pia. I skal sætte jer her. Ja, det ser godt. Men du putter virkelig meget sammen. Pas på, for det er varmt jo. Men det går være, at I skulle have haft en teske. Tror ikke, I skal gå op og spørge mig, hvad bærer man teske? Malle, sat det ned. Ja, så er jeg med, at jeg putter må vi godt få noget til at røre rundt med, eller sådan noget? Så sæt jer ned, Pia. Ej, hej, er det ikke varmt? Jeg er spændt på, hvordan det smager, Sofia. Kakao med soft ice, det ser i hvert fald lækkert ud. Og det tror jeg også, det er. Og hvad er det bare heldigt, det regner? Jo. Var det dig, der fandt på det, Nadia? Ja. God dag. Jeg vil så sige, de er rigtig, rigtig søde her. Der kommer utrolig meget soft ice på. Jeg tror, dengang jeg fik det et andet sted, der fik jeg det lille. Det ser bare godt. Men altså, jeg må også sige, vi er stamkunder hernede. Ja, vi kommer her så tit hernede på vores løsbådhavn. Ja. Og Malle, hvad har du på næsen? Malle, hun kan ikke spise uden at få noget på næsen. Hvordan smager det, er det var? Ej, Sofia! Altså, det kan man ikke. Ej, du har også hørt det. Du er på kæft. Hvad er min gang? Det kan man ikke. Fæste på den, eller jeg er trøjende. Skal man smage en tår din? Hvordan smager det? Hvordan smager den, er det? Er den god?
Ah, du burde næsten selv smage, mor. Må jeg smage? Så kan du sige, hvorfor jeg sagde, fordi kakaoen er stadig varm. Du skal lige vide, den er varm. Ja, ja, selvfølgelig. Så har du lige varm. Du skal lige vide, den er varm. Altså, kom dog. Ja, men du kan tage pinden, ikke? Jeg får pinden i øje. Tak. Oh my god. Mor, oh my god. Ej. Men det smager rigtig godt, det er koldt og det er varmt. Faktisk skal lige smage. Åh, det smager fantastisk. Det der kolde og varme der, det giver mig et eller andet. Altså soft ice og varm kakao. Mæseren, du bliver der. Ja. Ja, det går godt sammen. Ja. Mm. Rigtig godt. Mm. Ja, tak, Sofia. Så. Oh, oh. Det er jeg ikke okay. Mæseren, du kommer herop, skat. Det er fordi, jeg blander mine dufter sammen. Det er farligt, skat. Og ja, god idé. Nu er mine også begyndt at smelte lidt. Der er vi altså også de eneste, der er på havn i dag. Prøv at se, der er ikke nogen overvise på den. Men det er også meget, meget mørkt, ikke? Og man kan jo heller ikke helt vide, om vejret holder. Så sidder vi lige her i bilen. Og jeg tror så, at jeg har fået kørekort. Hun sidder på Thomas Plads. Jeg kører nu. Hun sidder med rattet der. Og jeg sidder her ved siden af. Hvordan synes du, det går, Nadia? Er det sjovt at køre bil? Hvor kører vi hen? Vi kører en tur til Roskilde. Nej, Nat, jeg ikke kører kort. Vi ikke kører ved siden af. Nej, Nat, jeg ikke kører kort. Vi står bare og venter ud for en lille her i Jyllinge, hvor Michelle og Mason er inde at handle, og Thomas og pigerne. Jeg tror, jeg bliver en vanvittig god bilist. Det tror jeg også. Jeg tror, du bliver sådan en, der er meget forsigtig. Ja. Ligesom mig. Ja. Men tænker du på at tage... Ej, han sidder med baby. Det ligner seriøst en rigtig baby. Hvorfor sidder du og leger med hold i stukke? Ja, det ved jeg da ikke. Jeg vil have leget med hold i stukke. Nej, det virker mærkeligt med en mand, der sidder og leger. Køb din egen. Ej, det virker altså... Hold i stik, siger han, sidder der med en stukke. Nej, men det... Ej, prøv at se en mand, der sidder der og leger med dunken. Vi lader os om, vi kender ham. Det ligner også en rigtig hamlet ved havn. Tror du, var en rigtig, der lå på banken? Ja. Er det en baby, der ligger der? Ej, det er en dukke. Det ville jeg ikke bare baby ligge der. Nej. Så gemmer du dig. Det er fordi, nu, derovre på den anden side, der er en, der lige har kørt op på siden af, der holder det for mit gamle arbejde. Hun ved, at jeg ikke har kørekort, nu sidder jeg her. Ej. Og jeg kører jo ikke, mor. Men hun forstår ikke, at jeg bare... Nej, du tror hun bare, du kører uden kørekort? Ja, for hun ved ikke, jeg bare lige har hoppet over til dig for at sidde. Jeg gemte, hun kommer, Nadia. Du kan ikke gemme dig, det er jo der at se dig. Nadia, sæt dig. Hun går forbi snu. Hvem låser du for? Ej, du har låst døren. Så Thomas. Han får chok, når du sidder. Prøv at se, Holly. Hun er helt... Hvad pokker tænker hun? Ej, hun ser sur ud. Ja, ja, så rullet. Jeg har jo det. Jeg må heller gå ud. Pas på. Undskyld, ja. Hvad laver du? Jeg var lige ude at køre en tur. Crazy Nat, jeg var. Vi ses. Hvad skal jeg? Hej, hej. Så fik hun alligevel lukket is ud af Brian. Ej, ikke is. Hun har lige fået to is på havnen. Hun er forkælde barn i en hold, hva'? Ej, så var solen. Solen skinner, og det regner. Solen skinner, og det regner. Det er virkelig mærkeligt vejr. Mærkelig blanding, ikke? Kan du se en regnbue, Malle? Nej, jeg kan ikke. Okay, Malle, okay. Vi ser, hvem er der først finder en regnbue. Okay. Nå, der er jo ikke en lige nu. Det kan være, der er. Jamen, som Malle siger, når det regner og solen skinner, så burde der være en regnbue et sted. Et sted i verden. Spørger værmanden. Solen, der reflekterer i regndråberne, skal. Solen stråler. De brydes i regndråberne. Men jeg synes, vi var heldige, og det var hyggeligt at mødes på havnen. Det var så hyggeligt. Og vi var heldige, vi nåede det, inden det blev regnvejr. Det er jo ikke sjovt at sidde der, hvis det styrter ned. Nu skal vi hjem og hygge og slappe af. Ja. Og har sat de hvide døre op, eller den hvide dør, du har fået malet, og så taknemmelig skal jeg. Men der er noget smukt her ved vandet. Det var lige en kort video her på Hyggehjørnet for i dag. Husk at abonnere. Tak fordi I så med.